hedder Peter Mortensen og kommer fra Moe A, som er en del af Atelier Group. Vi er enormt glade for at have vundet Tekla BIM Awards i Danmark her i 2022. Projektet, som I ser i baggrunden, det er UN17, og vi har vundet med et facadeprojekt, hvor vi har projekteret kassetter på en smart måde. Vi har et stærkt designteam, der har brugt Tekla Structures, Tekla Livelink og en række geniale løsninger, hvor vi nemt, enkelt og hurtigt har kunnet modellere kassetterne og lave arbejdstegninger ud for det via Tekla Structures. Den positive effekt har været, at alle har kunne se, hvad der skulle bygges. Man har fuldstændig fjernet den her repetitive modelleringsproces med den her metode, vi har benyttet. Det, I ser i baggrunden, det er en af de sidste kassetter, der bliver monteret på bygningen. Som ingeniør er det jo spændende, når man får lov til at deltage på et projekt, hvor FN's 17 verdensmål er i spil. På vegne af designteamet, så vil jeg sige tusind tak for, at vi har fået Tekla BIM Awards. Det er vi enormt glade for. Det er altid rart at blive anerkendt for arbejdet, man går og roder med i hverdagen.